Jeg vil ikke holde en stor stand, så jeg tror bare, vi vil nøjes med at lave en lille. Sætter støvsuger med i. Ja. Nå, det er ikke. Hvis I vil være søde og hjælpe mig med at synge den her sang. Men det behøver vi ikke, far. Altså stille op. Er det ikke? Kan vi gøre? Det går da rimelig godt derinde, vel? Jeg siger bare igen, at der er nok super for. Nej, det glemte du da. Fingeraftryk. Hvad er det til? Vi laver sådan en bolle. Jamen, der kendes som lille. Nå, så fik vi en pakke ud her. Ej, hvor nogle dejlige billeder. Jeg ved ikke, Emma, om du kan genkende lidt melodien. Du kan genkende, hvorfor vi måtte have valgt den her melodi. Jeg ved en lærkerede. Men jeg har lige sunget den for dem hernede. Ja, men det er jo en, vi synger som regel altid til, når I er til gymnastikopvisning. Så synger man jo altid den, så derfor har han valgt væk på det. Så må I altså hjælpe med at synge. Jeg er ikke lige, men jeg ved ikke, om man skal varme op. Tino snakker om, at man skal varme op, før det stemmer. Det behøver vi ikke. Er vi klar? Da er vi her sammen på denne store dag. For her bryder gammel, vi er i festligt lag. Din fødsel var en glæde, vi har et særligt bånd. Når mor hun var til stede, da du til verden kom. Da du var ganske lille, var Kato der for dig. Kravle på ham du ville, han fandt sig i din vej. Og med din kæmpe charme, du alle tullerent. Dit smukke smil og varme, du vores hjertebrændt. Hvem er du gode valgtager, kloden allergi. Og både du og morfar en rødbøf godt kan lide. Store søster, en rigtig superstar. Hvor hovedråden øster, for du er altid
tiden går. Regn med os altid, vor kærlighed er stor. Det ønsker vi, skal vi fra morfar og mormor. Må vi sige for fedt. Vil alle måske rejse op? Nej, det er Emma Lengel. Eller Emma Lengel. Wow! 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 Og så er det langt. Oliver! Ja da. Gør det det? Ja.